Hej. Vi skal lave teoriopgave til geometri. Og jeg vil bare læse mit eksamensspørgsmål op, før jeg går i gang. Jeg vil arbejde med definition af sinus og cosinus, og så vil jeg forklare, hvorfor sinus til v også er lige med sinus til 180 minus v. Og så vil jeg bevise sinusrelationen, og så vil jeg bevise arealformlen. Ja. Vi starter med at kigge på enhedscirklen for at vise sinus og cosinus. Enhedscirklen, det er en cirkel, som der er indlagt i et koordinatsystem, som der har centrum i origo. Origo er punktet 0,0. Og så har den radius 1, og det vil sige, at den skærer x-aksen i 1 på x-aksen, 1 på y-aksen, minus 1 på x-aksen og minus 1 på y-aksen også. Og den bruger man til at forklare sinus og cosinus med. Her har vi vinklen v. Vi har punktet PV. Og sinus til vinklen v, den finder man på y-aksen. Den er simpelthen den afstand fra origo og så ud til hvor vinklen den skærer enhedscirklen, og så er det simpelthen den højde som den får på y-aksen. Det er den højde som den får på y-aksen er lige med sinus til v. Det vil også sige, at sinus til v kan aldrig overstige 1, og den kan heller aldrig blive mindre end minus 1. Det samme på cosinus. Cosinus for vinklen v, den læses bare på x-aksen, så derfor får den selvfølgelig en anden værdi. Og den er på samme måde, der er det bare længden på x-aksen, fra hvor vinklen den skærer enhedscirklen. Og ja, cosinus kan heller aldrig blive større end 1, og den kan heller aldrig blive mindre end minus 1. Punktet PV, det kan defineres på følgende måde. X-koordinaten for punktet, den vil jo selvfølgelig hedde cosinus til v, og y-koordinatet for punkten vil hedde sinus til v. Så punktet, det vil hedde cosinus til v, sinus til v. Ja. Så vil vi prøve at lave en vinkel på 35 grader her. Og der har vi også punktet P til 35. Og det punkt, det kommer til at se sådan her ud, ligesom hernede. Og der har vi cosinus til punktet, cosinus til vinklen v på x's plads, og vi har sinus til vinklen v på y's plads, og det bliver så p på, det bliver så 0,819, 0,574, som bliver punktet P35. Så vil jeg forklare hvorfor at den her vinkel, den er lige med altså hvorfor sinus til 35 grader den er lige med altså sinus til 35 grader er lige med sinus til 180 minus 35 grader. Og det er den simpelthen, fordi her der kan vi se, at her har vi jo så 0 grader, den går ud af x-aksen her, 35 grader op her, 90 grader her, 180 grader her. Og hvis vi tager 180 grader og så minus 35 grader,
så får vi en spejling af, så får vi simpelthen linjen her, som der spejler sig i y-aksen, og så går den op her på samme måde, og rammer enhedscirklen i den samme sinusværdi. Så derfor er sinus lige med sinus til 35 grader er lige med 180, altså sinus til 180 minus 35 grader, det er det samme. Yes. Ja, vi har selvfølgelig også at cosinus til 0 grader, det er 1, og cosinus til 90 grader, det er 0, fordi cosinus altid aflæses på x-aksen. Cosinus til 180 grader, det er minus 1. Så har vi, så hvis vi tager sinus til 0 grader, sinus til 0 grader, det er 0. Det aflæses på y-aksen. 0 grader her. Sinus til 90 grader, det er 1. Den aflæses på y-aksen. Og sinus til 180 grader er igen 0. Yes, og sådan er det. Så vil vi tage fat i sinusrelationen. Forholdet mellem sinus til en vinkel og dens modstående side er ens overalt i trekanten. Det vil sige, at sinus til vinklen A er over A er lige med sinus til vinklen B over B er lige med sinus til vinklen C over C. Og dem kan man jo, vi kan gange A og herover på den her side, og så kan vi dividere, og så kan vi så gange B herover, og så kan vi så dividere sinus over, og derfor så kan vi også vende det hele på hovedet i alle tre formler. Ja. Så vil jeg tage fat i det her bevis. Ja, det var ikke det. Men vi vil starte med at kigge på den røde trekant her, eller de to trekant, der er to retvinklede trekanter. Vi kan se den her trekant, som hedder højden her, og så punkterne B og C. Og vi har den anden trekant her, som udgår af vinkel B og A. Og med højden her, og det er begge to højden i den her trekanter. Og så bruger vi at i retvinklede trekanter, der gælder det, at sinus til en vinkel, det er lige med den modstående katete divideret med hypotenusen. Og det gælder også her, og det er også det, der står her, at vinkel til A, eller sinus til A, det er lige med modstående katete divideret med hypotenusen. Og det samme gør vi for vinkel til C i den anden trekant, hvor vi også bruger den højde, den samme højde, det er nemlig det smarte ved det. At modstående katete divideret med hypotenusen, det er lige med sinus til C. Så har vi simpelthen regnestykkerne skrevet op her, og så isolerer vi i begge ligninger isolerer vi HB, som den hedder, fordi den går op i B der på. Og der isolerer vi HB, og det gør vi simpelthen ved at gange den over ved hinanden. Så når vi har isoleret, som vi har her, HB er lig C gange sinus A, og HB er lig A gange sinus til C, så kan vi sætte de her to led lige med hinanden, og det gør vi hernede. Og så dividerer vi simpelthen bare C herover og A herover, og så får vi de første forhold i sinusrelationen, at sinus til vinklen A divideret med A
er lig med sinus til vinkel C divideret med C. Ja. Så kigger vi på den blå trekant, vi har her. Og der gør vi simpelthen det samme. Og det er for at finde ud af, at den sidste del også gælder. Og vi starter igen med vi gør simpelthen det samme, og det gør vi for at finde ud af, at de alle tre er lige med hinanden. Vi bruger bare den her højde HC i stedet for og de to trekanter her. Ja, og så er der en ting med de stumvinkeltrekanter. Der bruger vi den der det som vi lærte ved at sinus til 180 minus vinkelen, det er lige med sinus til vinkelen. Og det bruger man bare i den her, når man regner sinus for stumvinkeltrekanter. Og der får man også det samme. Ja. Så skal vi kigge på arealformlen. Den hedder en halv appelsinformlen, eller det bliver den kaldt. Og der bruger man faktisk også, vi tager udgangspunkt i arealformlen for en trekant, som der hedder arealet af en trekant er lige med en halv gange grundlinjen gange højden. Og det er det, vi tager udgangspunkt. Det er det, vi ser på her. Og der gælder, arealet det bliver kaldt T for trekanten, og der gælder det, at en halv gange B gange H, det er lige med arealet af trekanten. Så ved vi, at sinus til V i en retvinklet trekant, vi har også to retvinklede trekanter her, det er lige med, det er modstående sinus til en vinkel i en retvinklet trekant, det er modstående katete divideret med hypotenusen, så det er højden divideret med A. Det er den her vinkel herovre, vi kigger på først. Og så isolerer vi simpelthen bare højden. Så højden kommer til at hedde, vi ganger bare A over på den anden side. Så højden kommer til at hedde A gange sinus til C. Og så sætter vi simpelthen bare det her led, det sætter vi ind på H's plads i den her formel. Og så kommer det til at se sådan her ud. T er lig en halv BH er lig en halv gange B gange A gange sinus til C. Og det er så igen lig en halv AB til AB sinus C til C. Ja. Og det var det. Jeg håber ikke, at det har været snydt for meget at bruge de her hjemmesider. Jeg synes, de har været hjælpsomme. Ja. Tak herfra.